Nej, det siger jeg altså godt. Jeg kommer lige til at slå på videoen. Hvad må jeg undskylde? Du er til at slå på den. Ja, men det er ikke så meget, fordi det... Jeg har allerede lige tæt på den igen, så det er... Okay. Nu er jeg lidt... Det er mig. Nico, vi invaderer. Ja, kom så. Okay, kom så. Vi tjekker lige jorden ud først. Gør jeg. Folk skyder jeg udenfor. Jeg har allerede lige fået en. Åh! Det er en af vores egen fyr. Okay. Kom Nico, vi går op her. Kom her! Granat! Hvad er det, Paul? Rally, vi skal redde ham der. Hvad? Jeg redder ham. Skynd dig, Nico! Opfra. Opfra, jeg kan ikke se noget. Jeg skal lige hit. Han står deroppe, og du skal bare forberede. Du skulle have sagt noget. Jeg kan jo godt redde dig. Mig? Ja, bare spørg mig. Skynd dig. Jeg kommer. Jeg føler mig lidt alene. De er ved at tage se, så der er nogen derhen. Skal se. Det er det, der jeg ikke gad her på. Jo, jeg har fået en skar H! Sådan! Woohoo! Ja. Skar H. Han er... Okay, han er død. Au, jeg bliver skudt! Nico, jeg kommer til den nu! Nico, det fløj, hus! Nej, jeg nåede det ikke! Sams! Nico, der er en jet, hvis du skynder dig. Okay. Der er jeg nok bedst i. Ja, jeg fik den. Okay, det var hen ved C, vi havde problemer. Jeg kommer. Ja. Bim, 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 bim. What the? I sejlede lige gennem en bølge. Hvad er det irriterende med de der bølger, der når man ude sejler? Alle. Hvad? Jeg har boet af min jet nu. Er du død? Nej, jeg er stadigvæk her. Okay. Og prøv at... Du sagde, at deploy med mig, hvis det er det. Nej, det var, jeg landte hen ved D. Okay. What? Ah, for sat. Okay, når folk er lavet ud... Nå, jeg nåede for at kille, og så døde jeg. Ja, Nico, kan jeg nå at spawn hos dig? Nej, medmindre du kan spawn ind i min jet. Det kan jeg nok ikke lige. Nej. Jeg skal nok nok den her. Den er vild, den her, mand. Hvad for en? Det er min skar H. Den er mega syg. Den er mega syg. Jamen den skulle, han skulle kun lige have to skud, så var han død. What the fuck, er det ikke en mur? Det kunne du skal så meget se i videoen, det her. Hvor er det sjovt ud. Jeg kommer hen. Det er mig, Ralle. Kommer ned i faldskærm. Halløj! Jeg lige før, du var ved at lande for langt. Ja, jo, men så går jeg bare. Skal I komme op på skibet? Ja. Du går bare fast. Jeg hader kravl på trapper. Stiger. Stiger, trapper, det hele. Ja. Og det er her, hvor vi skal have en sniper. Ja, det er faktisk nemlig godt at have en sniper heroppe. Ikke et eneste skud ud af de skud, ja. Ikke, hvor er du henne? Jeg ser det godt på skiden. Ja, jeg står lige ved dig. J. Slash. Jeg blev skudt på. 5.
Okay. Jeg er rally. Bare kan lige have at vide. Man kan bare klatre så. Det er pisse lol. Hvis man bare hopper. Nej. Rally, jeg er stadigvæk her. Jeg faldt. Okay, jeg burde seriøst at fyr. Ej, det er sgu lidt snyd, at jeg ikke har en sniper lige nu. Vi kan jo bare kravle op bagefter, Nico. Svær er det, ikke? Jeg ved kom ikke lige, om man kan bare kravle op her. Jeg er heroppe, Ralle. Jamen, jeg prøver så kort til dig. Jeg fik dig. Jeg fik ikke dig, men jeg kom op til dig. Falsk kan fyr. Falsk kan. Hvor har vi lidt skudt for ham? Døde du? Han, han havde ét liv. Wow. Han havde en skulder. Hvorfor kravler jeg fremad? Okay, det ser nok godt ud nu. Okay, Ralle, jeg kommer i sådan en chopper der. Ja, det kan du se godt sådan vej op, så står jeg dernede. Jo, denne. Der var en anden chopper. Fyr har han. Og ham er jeg ikke særlig glad for. Nej, han var sur på sig selv. Han begik selvmord ved at bruge en buffer. Nej, jeg nåede ikke at redde ham. Er du okay? Det går godt. Er du? Jeg er lige ovenover. Nå. Okay, han har brug. Hvis du bare lige flyver tæt nok på, så kan jeg lige smutte med dig op. Jeg er her! Jeg er inde! Wow, det var temmelig åbent, det der. Ja, ja. Det går jeg hoppe ud! Okay. Og så går jeg ud, og så ruller jeg bare lige her på nogle. Jeg kom lige forbi de der flagstange der. Flagstange? Ja, der er der flagstange. Har du ikke set de der flagstange der? Nå, dem der er baserne. Nej, de er høje flagstange. Nå, dem! Jeg troede, det var de andre. De små. Og det skal lige siges, at jeg faktisk kører på ultra lige nu. Så, okay. Jeg hopper. Nå. Det er lidt bedre at køre ultra. Det skal bare vente. Okay, du er stadigvæk i live. Der kommer en. Så er Ralle. Jeg tror, nej, de der både, de er lidt farlige. Det går join hos mig. Ja, vi går ind og søger ved den her base her. Okay. Kom så. Jeg elsker den ved der. Det er fordi, det er det, der er sjovt. Nå, men det er lidt sært, at vi danner en beskudt på for tre forskellige retninger. Fik du ham? Ja, jeg gjorde sgu. Ja, jeg gjorde sgu. Men det er det, jeg siger, den der skal holde, den er mega OP. Okay, så prøver jeg. Der skal kun to skud eller sådan et eller andet til. Og så er han død. Ja, jeg bliver dræbt af den der mega meget. Fordi det er OP, hvor? Get wrecked, mand. Get wrecked. Okay, kom. Vi bliver skudt på. Op på den anden side. Okay. Den sniper. Take cover! Han står på bjerget. Han er deroppe et eller andet sted. Så det er kunne for at markere ham. Han er der ikke længere. Kom, vi rykker. Hvor rykker vi? Vi har vundet, Ralle. Har vi? Jo. Det er alt sammen vores skyld, Nico. Ja. Sådan, Nico! Dun. Det var tæt på. Jeg
jeg kan bare høre det selv, men tager mit headset af. Sejt. Er det sandt? Lolleren. Åh, gavrægt. Gavrægt. Wow, jo. Der er faktisk tømmelig vild. Ja. Nå, ja, men ja. Skal vi ikke bare til at slå den ned for den her video her, Nico? Ja, så siger vi bare mange tak fordi I så med, og ja, så husk, like, subscribe, del og alt det der fnat og der. Så ja, vi ses i en anden episode. Hej hej!